ikke været mere. Men så holdt Sofie Linde jo lige en tale, så jo, den skal vi sgu også lige have fat i. Og nu har jeg det jo med nogle gange at hisse mig lidt op, når jeg skal snakke om noget, jeg synes var noget fucking vås. Og det synes jeg store dele af den tale var, så derfor vil jeg godt lige medgive noget, inden jeg går i gang med nu at blive rasken. Det er afslutningen på Sofie Lindes tale, den var god. Selve afslutningen, hvor hun ligesom står og siger, dengang jeg var 18 år, havde jeg en klam chef, der forlangte at få et blowjob af mig. Men jeg sagde fra, og man har altid retten til at sige fra, og jeg står her endnu og sådan. Det var godt. Det var en pissegod afslutning på det. Den afslutning var faktisk så god, at folk til Sydlandet har glemt, at alt det, der gik før den afslutning, det var det pureste fucking vås. Det var det. Jamen det var det, fordi det hun ellers valgte at bruge talen på, det var for at sætte fokus på, at der var forskel på mænd og kvinders løn i mediebranchen, og hun har ret i det. Problemet var bare, at hendes eksempler, de gav fucking hat mening. Altså, og jeg kan godt mærke stemningen i lokalet. Jeg er helt med på, at alle folk de bare sidder sådan, nej, skal vi nu have aflivet myten om Sofie Linde er Gud? Det tror jeg ikke, vi er klar til. Kan vi ikke sætte Hartmann til at aflive babyer i stedet for, der var så meget bedre stemning? Nej, nu aflever vi det lort. Hun har sættet det op længe nok. Altså, jeg giver fordi det var så mærkeligt, de der ting, hun sagde. Det var en eller anden lønforhandling. Stod bare og sagde sådan noget. Og eksempelvis, da jeg skulle forhandle løn til X-Factor, jeg forlangte jo bare at få halvdelen i løn af Thomas Blachmann. Men det er jo ikke nogen, der er værd. Det var ikke noget med køn at gøre. Den eneste, der er en halv Thomas Blachmann værd i X-Factor sammenhæng, det er en halv Thomas Blachmann for helvede. Prøv, jeg vil hellere undvære deltagerne, jeg vil undvære Thomas Blachmann til X-Factor. Det var ham der fucking grineren, men prøv, jeg vil hellere bare, se Thomas Blachmann være rasende på kageopskrifter i 1,5 time jo, altså. Når vi skal lige være enige om, han er det alt overskyggende bærende element i X-Factor jo. Altså, jeg synes bare, der mangler nogle journalister, der ligesom stiller spørgsmålstegn. Hvorfor fanden skal det her være en tale til en comedy-gala? Hvorfor er der ikke nogen, der kommer med det der men? Ligesom men, undskyld, kunne det tænkes, at den her tale, den primært skulle holdes, fordi Melvin Kakusa var kørt i stilling til at være hendes barselsvikar. Og hvis det var sådan, han gjorde et fucking godt stykke arbejde, så ville hun være arbejdsløs til næste år. Altså, og så bliver man sgu nødt til lige at trække offerkortet på forhånd og sige, vi kvinder har faktisk haft det lidt hårdt ude på arbejdsmarkedet og sådan noget. Det bliver hun sgu nødt til at gøre nu. Hun kunne ikke gøre det efter, hun skulle, efter Melvin Kakusa afløste nu, når han bare kan komme og bare nære hende indenom. Nå, hvad siger du? Har I haft dårlige lønforhold? Skulle du kraftedeme være en bomuldsmarked, ikke? Altså, jeg siger det bare. Nej, men altså, vi bliver sgu nødt til at halvdelen af tiden, der fattede jeg jo ikke engang, hvad det var, hun brakkede sig over. Altså, det var noget vås, så stod hun og sagde sådan noget. Jeg får faktisk mindre i løn end mine mandlige kolleger lige nu. Selv med det stykke arbejde, jeg udfører lige nu, der må hun jo mene som vært på Comedy Galaen. Og hun har fuldstændig ret i, at der har været masser af mandlige værter før hende, og vi kan vel for helvede alle sammen være enige om, at den bedste vært, der har været på Comedy Galaen, det er Nikolaj Lie Kaas. Jeg ved så, alle er enige. Alle er enige. Prøv. Vi har været land og rige rundt med det her show. Det virker til, at der er bred enighed om, at Nikolaj Lie Kaas er den bedste vært, der nogensinde har været. Hvordan kan det så være, at det altid nu giver mærkelig stemning, når jeg så spørger, okay, hvorfor er det så urimeligt, hvis han har fået mere i løn? Kunne I lige få det? Det hedder jo lige løn for lige arbejde. Det hedder sgu ikke lige løn for at være den suveræn bedste vært, der nogensinde har været modsat en, der bare bruger sin åbningstale på at stå og holde lønforhandlinger. Altså, når mig kan du sige om Sofie Lindes tale sjov, var den sgu ikke. Det var meningen, det skulle være sjovt. Det er så sindssygt at stå og brokke sig over, altså det står og sammenligne sig selv med Nikolaj Lie Kaas, som om, at den primære forskel, det er køn. Nu siger jeg bare noget til dig, Sofie Linde. Der er ganske få mennesker her i verden, der må sammenligne sig selv med Nikolaj Lie Kaas, og du er bare ikke en af dem. Du er ikke en anden Sofie Linde, så meget storhedsvanvid må man ikke have som Sofie Linde, det skider der bare. Og det er Nikolaj Lie Kaas for helvede. Han havde vundet en Bodil og en Robert, dengang du var 2 år gammel. Du var 2 år gammel, du var en mand, der har gen og strengte fra St. Petri. Og i Kina spiser de hunde og blinkende lygter. Og et rigtigt menneske, dirker og fucking engler og dæmoner. Det er en stor Hollywood-film, han har lavet en stor Hollywood-film. Du har lavet Ramachan. Du har lavet fucking Ramachan, Sofie Linde. Hvordan helvede kan du synes, den primære forskel på dig og ham, det er køn, der jeg vil fandme godt gå for at tage den videre. Jeg vil våge den påstand, at de fleste mænd herinde, de ville hellere have et blowjob af Nikolaj Lie Kaas end en 18-årig Sofie Linde. Og det er fandme ikke noget med homoseksualitet at gøre. Det er noget at gøre med en mand, der er så pisse talentfuld. Nu vil vi se, hvor dygtig han er til det her.